Hej og rigtig hjertelig velkommen til. I den her lille video, der skal vi se, hvordan vi opretter en varegruppe, når vi har lagermodulet, uden lagertræk på. Mit navn det er Camilla, og det er mig, der sidder og laver alle de her videoer med lager. Så når vi opretter en varegruppe, jamen så går vi op under lager, så går vi ned under vare, ned i varegruppen, og så har vi dem her. Det her det er altså dem, vi har i forvejen. Og det vi kan se, det er, hvis vi bare tager udgangspunkt i den første, det er, at vi har varegruppe nummer 1. Vi har en vare med moms. Den rammer 10.10, 10.35, 10.40, 10.45 i kontine, og så har vi altså vores lagertræk. Men nu vil vi jo gerne oprette en gruppe uden lagertræk. Lad os sige, at vi gør det fra bunden. Så vi går op og siger ny vare. Her der kan vi vælge at kalde den nummer 7. Det kan vi se, det er den næste nummer i række, hvis vi kigger herud. Og så kan vi specificere, hvad det er for en form for varegruppe, vi gerne vil have her. I det her tilfælde så kunne vi kalde den for frugter. Så har vi muligheden for at indsætte de forskellige konti. De konti, der skal stå, det er jo altså vores omsætningskonti. Så hvis vi bare tager udgangspunkt i den, der står ude, jamen så kan vi altså se, at vi skal bruge 10.10, vi skal bruge 10.35, vi skal bruge 10.40, og vi skal bruge 10.45. Herefter vi går op under lager, og så har vi altså muligheden for at vælge, om vi vil have med eller uden lagertræk. Dertil så vil vi gerne lave den uden lagertræk, så det vælger vi bare. Så siger vi gem. Og på den måde så har vi altså oprettet en ny varegruppe uden lagertræk.